Geolab der har vi en lang række forskellige testfaciliteter til rådighed, hvor vi kan betragte de styrkemæssige egenskaber af jorden. Det vil sige jord, som skal bruges et sted, hvor der kommer en belastning hen over jorden. Det vi sidder med her, det er vores statisk pladebelastningsudstyr. Her har vi mulighed for at lave forskellige opbygninger, ligesom man vil lave den ude i marken, men vi kan lave den indendørs under kontrolleret forhold. Så kan vi lave den givende opbygning og finde ud af, hvad den kan bære, om den lever styrkemæssigt op til de krav, som vi stiller til den. Ofte, når vi bliver blandet ind i et projekt, så er der flere forskellige faggrupper blandet ind i processen. Fordi der er flere forskellige forhold, som skal tilgodeses, hvor det bæreevnemæssigt kun er en del af det. Og derfor så samarbejder vi jo ofte med andre vidensinstitutioner eller firmaer omkring den helt rigtige løsning. På vidensinstitutionssiden, der kan det jo være studerende, der kommer ind og bruger vores faciliteter til at lave forsøg til deres afgangsprojekter på ingeniørstudierne. Men ofte så er det konkrete opbygninger til en konkret sag, som vi i samarbejde med andre laver hernede og tester. Vi oplever i de her år, at der kommer massivt mere vand, end vi har været vant til. Skybrudene bliver hyppigere og kraftigere, og derfor så er der brug for nogle nye løsninger på markedet. Det, at vi internt i huset har mulighed for at teste de her ting af, det gør jo, at vi kan være med på den allerforreste frontlinje i markedet for at løse de her problemer, som opstår, særligt i byerne, når vi snakker vandhåndtering. Hvis vi skal løse de problemer, som vi har med vandhåndtering, så kræver det, at de forskellige faggrupper sætter sig sammen og løser problemet i fællesskab med de forskellige styrker, som man har. Det kræver, at arkitekten og ingeniøren kan sætte sig ned og lære at tale samme sprog. Det er en af kongstankerne i Bygros, at vi lærer at forstå, hvad hinanden siger. Fordi hver faggruppe har sin egen måde at udtrykke sig på og har sin egen måde at forholde sig til virkeligheden. Og det er først, når de forskellige faggrupper begynder at snakke sammen og begynder at anstrenge sig for at forstå hinanden, at vi kan begynde at trylle.